meget tæt på. Hej Karin, vi vil lige lave et lille bevis for dig, og vi ønsker så bevisen kuglens ligning nu her. Og ja, den er givet ved følgende ligning, som man lige ser her. Og det er, hvis man kender cirklens centrum og så dets radius. Ja, det er det vil vi så bevise nu. Ja, hvis vi har den her skitse her, hvor det er, hvis vi kender et vilkårligt punkt i periferien, altså kuglens periferi, så som hedder, det er jo har bare koordinatet x, y og z. Så vil vi gerne lave en stedvektor fra centrum til det punkt, og det gør man ved den her, som vi kender. Ja. Og så når vi kender, så skal vi kende længden den her, for den svarer til radius, fordi alle punkter, der ligger i periferien, det svarer til radius, når det går altså fra centrum. Og så når vi bestemmer længden, det er også bare den længde, man normalt tager vektor, fordi vi sætter bare det her udtryk ind for x, y og z. Og det er så lige med radius, og så kvadrerer vi på begge sider, og så forsvinder den over på den her side, og så hedder det radius i anden. Og så ligner det, vi gerne vil frem til. Og så er det præcis det, vi gerne vil frem til. Så det var en af de svære. Jeg håber, du kunne følge med. Tak fordi du gad at lytte med. Ja.